og velkommen til MC-eventyret. Mit navn er Mads, og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad jeg har med på motorcykeltur. Nu skal jeg snart afsted en uge i Tjekkiet, og i den forbindelse skal jeg have nogle sager med. Udover den udrustning, jeg selvfølgelig selv har på, altså mit motorcykeltøj og underbukser og t-shirt og strømper osv., så er det her simpelthen det, der ligger i min kuffert, når vi tager afsted. Og lad os starte fra en ende af. Tøjet, det er den række, jeg ser her. Lad os starte fra en ende af. Jeg har to t-shirts med, og de er af merinould. Jeg har altid elsket merinould, fordi at det lugter ikke af sved. Hver gang jeg tager en bomulds t-shirt på, så begynder jeg bare at lugte af sved. Hvis jeg tager en merinould t-shirt på, så lugter jeg ikke af noget som helst. Jeg kan have den på i flere dage, uden at den kommer til at være ulækker og lugte eller noget som helst. Man skal bare lige tage den af og luften, så er den så god som ny igen. Kan selvfølgelig vaske den, men det er faktisk ikke nødvendigt at vaske den til altid i forhold til sådan en almindelig bomulds t-shirt. Et lille trick, når man har med t-shirts at gøre, det er, når man skal folde dem sammen. I kan se, at jeg har dem i sådan nogle ruller her. Der er tricket simpelthen, at man lægger t-shirten ud, og så, når man har haft sådan en trøje på i lidt tid, så bliver den rettet ud, så man ser altså ikke alle de her krøllerier, som man ser lige nu. Nå, ruller lige et par gange ned i bunden, folder ind over, folder ind over, så ruller man simpelthen bare fra toppen af og ned, og når man så når ned i bunden, så kan man lige tage det stykke, man har foldet op til at starte med. Det kan man simpelthen folde ud over. Og så er t-shirten lukket pænt ind i sådan et lille rør her. Og på den måde så fylder det ingenting og kan ligge let og elegant i tasken. Og det er nemt at få fat i. Nå, det var en t-shirt, den skal jeg lige have på. I stedet for at den sådan lidt foldet sammen og alligevel ikke kan være noget. Så en t-shirt gange to har jeg med. Så har jeg underbukser to par. Også med linuld. Det er, ja, igen, jeg elsker merinould. Det lugter ikke, man sveder ikke i det på samme måde som bomuld. Det kan simpelthen optage, jeg tror det er 3 gange sin egen vægt i fugt. Og det vil sige, at det absorberer jo fugten fra kroppen og får det væk fra kroppen meget hurtigere end bomuld gør. Så det føles aldrig sådan fugtigere på sådan nogle underbukser her. Det er altså lækkert, når man sidder i motorcykeltøj. Det samme med strømperne, det er også merinould. Der har jeg nogle okay lange med. Og så har jeg nogle korte, som jeg kan bruge i skoene, som vi kigger på senere. Så har jeg et hændnet med. Det er sådan set bare sådan en myggenet. Det har jeg altid haft god brug for. Ja, klassisk. Badeshorts, det skal man altid have med. Så man er klar til at komme ud og få en dukker, når vejret byder sig. Eller vandet byder sig. Lange bukser, som kan lynes af til shorts. En rigtig god idé. Så behøver du kun et par bukser med. Det her, det er sådan hurtigt tørrende materiale, så hvis de bliver våde, så er de altså hurtigt at tørre natten over igen. Og dermed kan man også let vaske dem, hvis de bliver beskidt. De er også en lille smule vindtætte og i sådan noget ripstop, så det vil sige, at du kan ikke rive hul på knæene af dem for eksempel. Hvis der kommer et hul, så bliver sprækken ikke større. Også rigtig, rigtig fedt. Så har jeg en varm trøje med, og det ligner måske ikke lige bare en trøje, men det er det. Det er faktisk en jakke, så den kan jeg lige hurtigt trække ud. Og det her lille hylster. Og upsi, så har man en dejlig varm jakke, man kan tage på. Og så er der altså ikke nogen kolde nætter eller kolde aftener. Udover det, så har jeg også Gore-Tex membranen i min motorcykeljakke, som jeg kan tage ud over den her. Så har jeg lige pludselig en vandtæt jakke. Det er jo også, hvis man skal ud på den og regne. Super, super fedt. Ikke med den. Så går vi videre. Et håndklæde. Ja, det ser ikke ud af mig, men det kan faktisk blive, ja, pænt stort. Så det kan folde sammen, det der fylder ikke noget mikrofiber. Så har jeg en pose med til vasketøj. Alt merinoen kan jo hurtigt lige skylles op, hvis det er, at de kommer til at lukke fint. Så kan man skylle det op og hænge det, og så er det klar næste morgen, når det er på. Toilettaske med tandbørste, tandpasta, shampoo, solcreme og solstift, tæetang, plaster, hovedpinepiller, alt sådan noget grej der. Medicin, hvis man tager sådan noget. Hvad kan jeg mere finde på? Jo, et lænunderlag, så vi kan sove godt. Det bliver 6 cm højt, og alligevel så fylder det ingenting. Og det er ikke sådan, at selv at puste det, man skal selv puste op, men det tager omkring 30 pust, så er det pustet op, så det er super let. Hovedpude, det er sådan en memory foam en, så det vil sige, når du folder den her ud, tager den ud af posen, så pum, vokser den lige til 3 gange størrelse. Så også rigtig lækkert. En sovepose i dun kan komprimeres helt vildt meget, så den ikke fylder noget. Og stadigvæk rigtig lækker at ligge og sove i, og den er helt vildt ventilerende, så man ligger ikke og sveder ind i den. Udover det, så holder den med til ca. 12 grader, så det er meget passende til sådan en halvlun sommernat der. Sko, almindelige sko, bare en lidt tyndere slags, så man kan holde ud og gå en hel dag.
Hvis der man har det rigtig varmt, så kan man smide et par sandaler på fødderne i stedet. Det her det er et par Teva, og dem har jeg simpelthen brugt de sidste 5 år i ja, alt lige fra vandreture til bare vand rundt i ude på gaden. De er simpelthen så lækre at have på, og man får ikke rundt i fødderne, man kan vandre i timevis uden at få ondt. Så har jeg en kop, meget vigtigt til kaffen. Så har jeg her sådan en lille gitbag her med en rygsæk i, og en batteripack, og en ladmand. Og det er bare sådan et lille praktisk sæt, så jeg lige kan lade dem, så du der, hvis jeg skal på farten. Så har jeg en rygsæk indbygget i den her lille pouch, som det fint hedder på engelsk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Det hedder en pung eller en taske eller et eller andet. Og så kan man simpelthen få ud her. Rundt. Lige hurtigt. Og så er det sådan set bare at tag nogle ting og smide med ned i tasken her, og så kan man lige sammen. Og vupti, så har man lige pludselig en lille rygsæk, som man kan have med ud på tur. Den er altså genial. Arbejdshandsker til, hvis man lige skal smøre kæde eller ordne eller andet på cyklen. Også dejligt at have. Sommer-motorcykelhandsker også rigtig lækker lige at skifte til, hvis det er, at man synes, det er for varmt at købe Gore-Tex-handsker. En walkstol, det er sådan set en lille stol, som er rigtig god at sidde på ved campen, så man lige kan hygge sig lidt med det. Og så er det sådan, at finde ud af at få den ud. Ja. Så kan man simpelthen sidde der og hygge sig. Hvis der man skal ordne noget på cyklen, så kan man også lige få lige her ind, og så kan man faktisk sidde og balancere på de her tre pinde hernede, og stadigvæk få arbejdet over. Rigtig, rigtig fed ting. Så har jeg en taske med GoPro-kamera, og det kamera, der filmer lige nu. Jeg har en vandflaske, og så har jeg sådan en lille julepose her, hvor der ligger solbriller, nøgler, vi kører med hinandens nøgler, GPS, pengepung med blå sygesikringskort i, pas, registreringsattest, billetter, sådan nogle ting der, som man lige skal have ved hånden. Dem har jeg simpelthen lige en kickback her, så ved jeg, hvad det er. Det her det kommer ned i frontrummet på min motorcykel. Jeg har jo det her bagagerum foran på cyklen, så der kommer det ned, og resten fordeles på 2 sidetasker. Og så kan jeg faktisk bruge min topcase til at have min hjelm og mine handsker, og eventuelt jakken liggende ned i, hvis vi skal gå lidt rundt i en by eller et eller andet. Så er det dejligt at have lidt overlægsplads til det. Og bag på bagsædet, der har jeg så teltet liggende, så man har noget at sove i, og det kan lige spændes bagpå der. Så ja, det er sådan set, hvad jeg har med på tur. Hvis I har nogle gode idéer til, hvad man kan tage med på tur, eller bare vil fortælle lidt om, hvad I har med, når I er ude, jamen så skriv det endelig hernede i kommentaren. Det er altid fedt at høre, hvad andre gør. Ja, abonner på vores YouTube-kanal. Like os på Facebook. Vi vil rigtig gerne have så mange blander sig i debatten som overhovedet muligt, så vi får nogle inputs. Vi lever jo af jeres idéer også. Til når vi skal lave videoer, så skriv, hvad du vil have mere om, så laver vi det. Det var det, hvad jeg havde valgt at bringe for i dag. Ha' det godt.